Godt, Rasmus. Nej, ikke sæt den af. Det må I gerne, ja. Kom, Thomas! Kom, Thomas! Kom, Thomas! Prøv at se dem her, de spiller i går. De er så snille. Godt, Thomas. Og igen. Ja, det er godt, drenge. Kom nok, Patrick. Rasmus. Godt komme frem der. Super. Og nu, hurtigt, Victor. Og viser frem. Godt, Mikkel. Godt, Mikkel. Godt, Daniel. Kom, Daniel! Kom, Daniel! Passe på! Stærk, Daniel! Kom på! Så har vi tid til at finde grøn nu. Og så samtidig så... Og vis dig frem. Det er godt, Thomas. Hvad er klokken? Ved du, hvad klokken er? 5 minutter halv 11. Dommer! Skifter! Victor! Lasse! Du spiller bare midtbanen! Du skal ud! Hvis du trækker lidt på planen. Der er mange kampe. Vi skal holde længe der. Længere ud, Tobias! Længere ud, Tobias! Ikke løb fremad, løb ned mod ham, når de har den. De kan ikke slå så langt. Kom hurtigt! Omstilling! Fortsæt, Thomas. Fortsæt løbet, Thomas. Fortsæt, Thomas. Op! Super Kom igen, TSC, det er godt nok. Kom igen. Fortsæt, Fimmer. Det er rigtig godt. Thomas, du kan ikke løbe frem stadigvæk. Du kan spille bredt, det gør det. Det er super. Ej, kom nu, kom nu. Op på tæerne, ikke også? Vi skal ligesom vælge det her. Ja, spil ham. Mod ham, Tobias. Ja, mod ham. Det står rigtig godt, Fimmer. Sådan, jeg spiller ham nu med mod ham. Ja, jeg får bolden mod ham, Tobias. Fremad med den. Frem til Tobias. Gruppe, løftet op. Kom igen, kom igen, kom igen, bakke! Og vis dig frem. Det er super, Læsgaard. Fortsæt, Læsgaard. Fortsæt. Kom Patrick, tættere på ham! Thomas, vis dig frem. Flot, Thomas. Spil ham! Ja. Gør bare noget selv, du bestemmer selv! Der er ingen, der hjælper ham nu. Kom igen! Godt, drenge. Fortsæt. Rasmus. Kom frem, modsat! Kom nu, Thomas! Kom, Thomas! Ja, det ligger godt, Thomas. Okay! Så kom ud og få bunden i snærbånd! Hallo, jeg har fået ondt i min arm, og jeg har ret spontant. Ind i ham! Sådan! Videre! Videre! Ja, kom igen. Det er det godt. Kom, Tobias A tager! Tobias A tager! Victor klar. Så kan vi
Vi kan bare køre hjem, hvis der er. Og se, Victor! Det gør det. Det er ordne! Tag det, det er landet mere. Nu kommer jeg før i hovedet på i gang. Kom! Ja, I spiller altså 20 minutter. William, med op og stresse. Du ligger for langt væk. Tobias, du ligger op for langt væk. Kom, Læsker! Nogen kommer i angreb og forsvar. Du skal være ikke for langt væk, Patrick. Nu kan godt blive ved, Mathias. Vi har det lige om lidt. Ja, det er godt, det der. Og vi skal Åh, vi er tæt på. Ja, det er okay, Daniel. Godt, Daniel. Kom og lys sammen. Okay med Daniel. Kom så! William, tag nu de bolde en gang imellem. Svendborg! Hey, Svendborg! Hvis du ikke får panik, vil du roligt. Det viser frem, ikke også? Bare kig Lasse, hvis der er, så skyder han. Første gang. Lige på midten, Næs! Lige på midten, Næs! Lige på midten! Fortsæt, Thomas! Kan I vende, Rasmus? Godt, Næs! Godt, Næs! 3-2. Det er fodboldsko, toiletsko. Kør du bare, Lasse. Mathias er der. Kom over, Mathias. AGF fodboldsko. Nå, okay, ja. Igen, Mathias. Nej, jeg kan sige det her på at høre. Ja, næste rigtig procent. Kan det nu, drenge? Og vis dig frem, Rasmus! Kom, S! Det er dig, S! Fortsæt, Thomas! Kom! Er det en mobil? Hurtigt, Lasse! Over! Kig op! Kom igen, Mathias. Du er stræk. Kig på bolden! Kig på bolden! Ja, det er jeg på det. Jeg var ved at skrue på det her mål. Giv ham med det samme! Og det er jo ikke bare hvem som helst i Danmark. Tobias A! Tobias A, det er dig! Løb nu, Tobias A! Der er ikke et eller andet, der går på det. De siger, at står nok godt til. Må I invitere til ham, eller var I bare... Frem, Rasmus! Nej, så vi Prøv at høre til, nu løber jeg til mig. Det var også en spændende. Jeg var det ikke. nej. Skal han ikke først? Lækker. Ja, men så står de og snakker. Skal med Mikkel! Skal med Mikkel! Og roligt! Nok, Victor! Og ro på! Nok, viser frem! Godt, Victor! Tobias, han tager altid en, og så skyder han godt. Skal du med? Skal du med? Er det rigtigt? Fortsæt! Find der en eller to, og så skyder han. Det er det, man kender ham. Hvis man kender ham, så er det ikke svært at til ham. Fortsæt, Thomas! Men så ved man finde. Hvis det ikke er noget en, så finder han. Så gider han ikke. Men det er så, nej, de ryger ikke. Nej, for sandt. Men med hænderne i lampen. Så var du på. Det er ikke kørt ud. Nej, det var Godt dyk! Godt, du har gjort den her! Ui! Nej! Hvad var der, Daniel? Kom igen, Thomas! Kom nu, Thomas! Kom, Daniel! Pres på, Daniel! Viser frem! Det skal du lige huske. Ruben, viser frem! Ruben, fortsæt! Han er nummer 5 derovre, han er ligesom på livet.
Godt, Thomas. Han gjorde det samme. Philip, vi skal være henne i Lars. Og Mikkel, kom.